Hej alle sammen, og i dag, velkommen til M&M Søde Sager. I dag skal vi lave mini cupcakes. Lad os bare komme i gang. Vi skal bruge en citron, noget chokolade, noget smør, noget bagepulver, nogle æg, noget mel, mælk, sukker og bananer. Så ja, lad os komme i gang. Så skal vi bruge noget smør, der skal skæres i stykker. Og så skal det ind i mikrobølgeovnen, indtil det smelter. Så er smøren kommet i mikrobølgeovnen, så smeltet, så ja. Hvis der sidder nogle klumper nede i bunden, så skal man bare lige røre lidt rundt i det. Så ja, lad os komme videre. Man skal stille ovnen på, man skal tænde den op her, og så skal man stille den på 180 grader. Vi skal lige tage at blande 150 gram sukker sammen med 370 gram mel. Ja. Og så skal vi have to små skefulde bagepulver i. Vi skal lige have hældt 2 dl mælk i. Det gør Camilla lige. Og så skal vi lige have rørt rundt. Vi har lige planer og pakket med. Så skal vi egentlig bare ned i dejen. Så har vi fået revet noget citronskal, presset saften ud af den. Og så skal jeg male lidt til at klikke i det. Så har vi fået klikket noget æg. Og så skal vi have skallen i, som Camilla lige gør der, og saften. Og så når vi har pisket det lidt, så skal der noget smør i. Det er smeltet smør. Og så skal det ellers bare blandes sammen. Så skal vi have den blanding, vi har lavet over i den store blanding. Og så skal det så piskes sammen. Eller bare sammen. Til en dej. Så er det simpelthen blevet til en dej, og det skal vi bare have formet nu. Så ja, det gør vi lige. Vi skal også lige putte noget, man skal også lige have noget vaniljesukker i. Og når man så har blandet det lidt rundt, sådan der, så skal man lige have det i de her små former. Og der er nok mange, der tror, at man skal putte sådan noget spray noget der i. Men det skal man ikke. Vi har fået sat dem ind i ovnen, og de skal bare varme i til 12 minutter, alt efter sådan, hvad størrelse det er, og hvordan det ser ud. Det kan man lige se.
Den kommer ud af ovnen, og ja, de ser rigtig lækre ud. Og lige med skal vi, nu skal vi så til at lave noget kagemus. Så vi har købt sådan en kagemus med jordbærsmag. Putter ikke det hele i, men vi skal lige noget i. Og så skal vi have 2 deciliter mælk. Og hvis I kan høre noget i baggrunden, som det nok kan, så er det X-Factor. Finale. Eller lige resten i. Skal ikke det? Jo. Ja. Godt. Ja. Så skal vi have rørt rundt. Ja. Så har vi fået pisket det sammen. Og man skal have det i lav hastighed i 1 minut, og man det pisk i høj hastighed i 4 minutter. Men så er det så blevet gjort, og så skal vi herover, og så skal man bare putte på de her små cupcakes eller muffins. Så har vi fået puttet det der mus på. Vi har ikke puttet det på de alle sammen, fordi vi skal ikke spise dem i dag. Jeg skal bare vise nogle til jer. Så det var faktisk det i den her video. Vi håber I kunne lide den, og så smid et like hvis I kan. Og abonnere. Og I må også gerne smide en kommentar. Hvis der er noget vi kan gøre bedre eller noget. Eller gøre dårligere. Gøre dårligere. Okay. Men det var ellers bare det. Vi ses. Hej hej. Hej.